Eberling, og jeg har en virksomhed, der hedder Kunsten og Mestre, hvor jeg blandt andet arbejder med ledelsesudvikling baseret på lethed. Og det skal forstås sådan her, at i aften der vil jeg snakke om lethed. Lethed i liv og job, og hvordan får vi det her ind, så det fylder mere, og får modstanden ud, så vi ikke bliver tynget ned af modstand og kamp. Og jeg vil starte med at påstå, at de fleste af os kæmper. Vi kæmper hver dag. Vi kæmper med at sætte håret. Vi kæmper med rodet. Vi kæmper med humøret. Vi kæmper med den tunge beslutning. Og hvorfor gør vi det? Det gør vi, fordi vi har fået det, som er de fleste af os, vi har som en stor del af vores identitet. Vi har den gamle fortælling om helten, der skulle så meget grule igennem for at komme ud på den anden side. Og det her tager vi ofte og forventer om og sagt, jamen så er det kun okay, jeg gør kun noget godt, hvis der er modstand. Jeg er kun god, hvis jeg er på trods. Men vi render rundt med noget passion i maven. Vi render rundt med noget drivkraft. Og det er jo super godt til at bringe os fremad, men det er ikke nok. Og en af mine pointer, det er, at vi bliver nødt til at krydre det med noget navigation. Vi bliver nødt til at styre, fordi ellers så hænder vi her ude i sandet, sidder fast. Fordi selvom vi har en stor motor, så kan den stadig sidde fast. Det er ikke nok. Og det er sådan, som med biler og passion, de skal begge to have plads. De skal have den rette vej. De skal have plads, og de skal have lethed. Og vi skal navigere. Vi skal kigge frem i vores liv og styre efter, hvor der er plads. Slå GPS'en til, så at sige. Og hvor skal vi hen? Jamen, I har hver især job og liv med mål og mening i. Men i den her kontekst, der vil jeg gerne have at løfte os hen et sted, hvor lethed bliver naturlig, hvor det bliver okay at klare sig med lethed. Det er okay at sige, hold kæft hvor er jeg god, det var bare så let. Men det er svært, fordi vi er vant til det andet. Vi er vant til, at man kun er god, hvis det har været svært. Og der er også mere drama og sex i det andet. Ja. Men ved at se letheden, ved at kigge på den og anerkende den, sætte ord på, tale om den, så kan vi skabe udvikling, vi kan skabe fremdrift, og vi kan skabe fornyelse fra en helt anden position. Vi kan skabe det med power, fordi vi er slet ikke tynget. Og det er lidt som med den her isbryder. Vi får nemt fokus på al den is, der skal brydes op foran os, i stedet for den store sejlrende af plads, vi skal skabe bagved. Det er pladsen, der er vigtig. Det er den, der gør, at det hele er sjovt. Men lidt om, hvor vi kommer fra. Vi har lige været igennem 150 års industrialisering, og det har skabt en masse kamp og modstand i vores samfund. Vi har klassekamp og en masse anden form for ubehag. Men det er ikke det eneste, vi har med i rygsækken. En gammel kineser sagde de her ord. No one can compete with the master, because she competes with no one. Der skal altså to til at starte en kamp, med blot en til at stoppe den. Og det er jo vigtigt. De sidste års forskning viser også, at konkurrence faktisk ikke er så super godt for resultatet. Det giver meget bedre samarbejde. Konkurrence er ikke godt. Og det er også en form for kamp. Og det er ikke kun på arbejde, det gælder. Det gælder selvfølgelig også i privaten. En svensk kollega sagde det her forleden til mig. Vilje og modstand er gift i et parforhold. Og det er jo rigtigt. Det skal ud. Baser jeres parforhold, jeres liv, jeres job på lethed. Og hvad så? Hvordan gør vi det her? Jamen, der er nogle perspektivskift, som er nogle af skridtene på vejen. Et er det at skifte perspektiv fra at fokusere på personer og ting, og gøre noget ved personer og ting, til at fokusere på relationer og gøre noget ved relationer. Pleje dem og tage vare på dem. Et andet skift, det er at skifte fra at fokusere på status, på magt og på autoritet, over til tillid. Og bygge vores virksomheder, vores business, vores arbejdsrelationer på tillid. Fordi det er i virkeligheden det hele handler om. Det er opbyggende. Og den gamle bog her, Tao Te Ching, havde tre budskaber. Enkelhed, omsorg og tålmodighed. Og hvis I kan flette det ind i jeres liv, så kan I skabe lethed. Og så kan I skabe power. Og så kan I bruge al jeres passion der, hvor det hører hjemme. Og jeg skal til at runde af. Blot lige ridse op. Jeg har en virksomhed, der hedder Kunsten og Mestre. Og jeg arbejder med at hjælpe folk og virksomheder med at få den rette kurs, og få den rette ånd, få en bedre virksomhed, og få fingeren på pulsen. Tak skal I have.